Derfor så har jeg begyndt at købe op. Og der kan man så sige, hvorfor gør en så stor landmand det, når man tænker på, hvor lidt andre kan leve af. For i dag der er Rosenfeldt på 2.500 hektar, det vil sige 25 kvadratkilometer. Det er en af Danmarks, blandt Danmarks største privatejede godser. Og så er der bygningerne her, som jeg vender tilbage til, som efter min opfattelse koster kassen at have. Men det vender vi lige tilbage til. Hvis nu vi lige... Nej, vi tager bygningerne med til. Bygningerne her, som I kan se, de er bygget i 1776 og 1777. Og et fantastisk anlæg. Utrolig smukt. Regner også med, I synes, når I kigger på det. Det er mejeriet. Altså, der er lidt hestebokser og lidt rod inde ved siden af, så jeg har altså lukket porten. Men her må I forestille jer, der er nogle af jer, der måske husker de gamle mejerier. Men her var der liv og glade dage. Det var her, jungerne blev kørt ind, og så var der et malke. Og sådan noget er jo irriterende, man ikke har sådan noget i dag. Det ville være sjovt at vise det, men vi river alle sammen ned, og når der er gået 50 år, så er det forfærdeligt, at det nogensinde er sket. Men sådan er det. Hvis nu vi antager, at de to ting så har været... For det første er der bare 800 her, og der er 470, så kan jeg godt se, at der er altså over 1200 kørt. Og det er altså rimelig godt gået på den tid. Så fik man 500 kroner i løn om måneden. Det lyder ikke meget, men jeg tror, at hvis man går ind og indekserer det, så er det nok en okay løn. Hele det her område, der har så været bygninger, og der har så været en mødingsstakke. Jeg husker, det var altså, for dem af jeg kender mødingsstakken, de var altså bare høje. De var sådan 13 meter høje lige oppe i luften, men de lå tonset rundt fra, og der var jeg, der fik jeg også lov til som knægt at køre rundt på de der brædder. Efterfølgende så har vi jo så fået bygget vores flitfyr, som vi skal over kigge på. Hvis man lader en del af gælden stå i ejendommen, 32 millioner. Vedligeholdelsesomkostninger på bygningerne, som jeg sagde, det ligger omkring 600.000. I skal have ondt af mig nu. Det har vi også. Ej, der er altså lige nogle opgaver, der skal klares. Vi har en søn, Nikolaj, som gerne vil overtage det. Og så må vi prøve at arbejde med det. Der er stillet følgende spørgsmål. Hvor mange ansat er der på Rosenfeldt? Der er 9 ansatte. I 1920 var der 220 ansatte. Og det i 60'erne, der var der 50 ansatte. Nej, i 70'erne i hvert fald, der var der 50 ansatte. Yep. Jeg lukker, så jeg trækker skåret. Ja. Hvad er det? Æblelabyrint. Jeg hopper ind i den. Kunne vi finde ud igen? Nej. Nej, okay. Så jeg hoppede over. Hvad er det, I spiser der? Flødeboller. Ja, okay. Lige fra nabotellet. Er de gode? Ja, det er det. Så skal jeg lige høre, vi står her ved en kaffebar. Har du været her før? Nej, det er første gang. Og hvordan er det? Ja, prøv at se for vejret, så er det rigtig godt. Det er flinke og rare mennesker, der kommer her. Og kvalitetsbevidste mennesker. Hvordan kan du se den her? Jeg har allerede købt de første 3 poser kaffe. Og ved I hvad? Lige om lidt er det færdigt, og I må ikke grine. Men grillet spegepøls, det bliver brugt oven på alle vores italienske pastaretter derhjemme, fordi vi gider ikke bacon. Bacon smager simpelthen af for lidt. Og dem, der siger, at bacon er et grundstof, og bacon kan redde alt, de har aldrig prøvet at smage grillet spegepøls.
Grillet spejepølse. Niels, kan du lige at filme lige lidt her? Ja. Kan du vise mig, hvad det er, du har gang i under grillen der? Det kan du tro. Ja. Jeg har...